Et citat af Victor Greve den 10. maj 2010 om en soldat i krig. Jeg beder en bøn for drengene, som jeg har skrevet specielt til dem og velsigner dem, og de bevæger sig ud i det ukendte mørkeland. Med en hjemmelavet bombe og højskrig vil feltpræsten og soldaterne få fjenden til at tro, at de kørte på en vejsidebombe. Den falske ulykke skal få fjenden til at angribe. 2 minutter senere får vi tegn, og jeg gør mig klar. Jeg kravler op ad skrænten og løber hen mod pigtråden. Aktiverer lunden, og der begynder at springe små gnister fra lunden. Jeg kaster så langt som overhovedet muligt, hvilket desværre ikke var så langt. Løber tilbage og kurer ned ad skrænten. Få sekunder efter lyder der et kæmpe brag, og kort efter sniger vi os ind i lejren igen, hvor det bliver råbt og skrædet, så man kan høre det i miles omkreds. Efter 20 minutters tid får vi melding fra patruljen, at alt er stille, og at fjenden ikke reagerede på braget. En time senere kommer patruljen ind, trætte, lettede, men også lidt skuffet.